Direktøren i den danske bank for eksempel, han får i år en skattelettelse på 465.000 kroner. Tror I, han arbejder mere af den grund? Gugger han da? Ej. Han får det bare lidt sjovere, hvis han jo kan nå at bruge alle mange penge. Nu er der så en regning, der skal samles op. Men vi insisterer på, at det er dem, der drak tættest under festen, der også skal betale deres del. Og vi står ved en korsvej. Vi står ved en reel korsvej i dansk politik. Vi kan vælge, eller danskerne kan vælge, regeringen og Dansk Folkepartis vej. Det er store skattelettelser til bankdirektørerne, til advokaterne og alle dem, der har rigtig meget i forvejen. Så er det fyringer, så er det nedskæringer i kommunerne. Jeg har fået at vide, at jeg ikke må kalde det en massakre. Fint nok, så lad os kalde det et blodbad i stedet for. Men det vi står overfor er noget af det groveste, vi har set nogensinde. Sagde en mand, der engang selv sad i en kommune. Hvad betyder det? Det betyder ringere hjemmehjælp til de ældre, det betyder dårligere forhold for vores børn, og årsagen findes ved det nuværende flertal på Christiansborg.